Spaniens premierminister, Pedro Sánchez hilser på Jean-Claude Juncker. Foto, Yves Herman Poul Bruxelles. Flere stats- og regeringschefer udtrykker håb og optimisme efter et mini-topmøde om migration og asylpolitik i Bruxelles søndag. Jeg synes, at dette møde gav håb. Jeg mener, at vi var mere enige end uenige. Der er dog fortsat meget arbejde, der skal gøres, siger Spaniens premierminister, Pedro Sánchez, efter mødet. Sánchez lægger vægt på, at søndagens krisedrøftelser netop var et arbejdsmøde, hvor der var mulighed for at dele oplevelser og holdninger. Der kommer ingen sluterklæring, og det var ikke alle EU's 28 stats- og regeringschefer, som var til stede. Det var et godt skridt frem, siger Sánchez om minitopmødet ifølge nyhedsbyrået Reuters. En lignende dom lyder fra Belgiens regeringschef, som konkluderer, at søndagens samtaler i Bruxelles gør det muligt at komme videre, når der er topmøde på torsdag. EU-landene har længe haft som mål, at man på topmødet i juni skal finde en løsning på EU's asylpolitik. Det er muligt med fremskridt på torsdag, siger Belgiens premierminister, Charles Michel, med henvisning til EU-topmødet. En af de andre forhåbningsfulde var Italiens premierminister, Giuseppe Conte, som erklærer sig afgjort tilfreds. Vi har styret den igangværende debat i den rigtige retning, skriver Conte på Twitter. Italien havde præsenteret de øvrige deltagere for et skriftligt forslag, der lægger op til, at alle EU-lande skal acceptere at modtage deres andel af asylansøgere, ellers skal støtten til landet reduceres. Mødet i Bruxelles var arrangeret i forlængelse af en regeringskrise i Tyskland, hvor forbundskansler Angela Merkels stuer sin ene koalitionspartner er blevet præsenteret for et ultimatum. Enten finder hun snarest en EU-løsning, ellers vil CSU handle imod kanslerens politik. / Ritzau /